Hej, mit navn er Marino, og jeg er psykologistuderende på STU. I øjeblikket der er jeg i gang med at skrive mit bachelorprojekt, som handler om, hvordan man kan måle personlighed med 5-faktormodellen, som er den største personlighedsmodel inden for psykologien. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at komme ud og fortælle om, hvorfor psykologistudiet er mega fedt, fordi jeg selv synes, at det er det fedeste studie. Jeg elsker, hvordan man får så mange forskellige perspektiver på, hvad det vil sige at være menneske. Lige fra fag, der handler om hjernen, til hvordan man tænker, men også fag, der er mere filosofisk karakter og kan handle om, hvordan man bliver, som man er, og hvordan ens personlighed er, og hvordan man udvikler sig fra barn til at blive et voksen menneske. Hvis jeg skulle holde et oplæg, så kunne jeg rigtig godt tænke mig at fortælle om hjernen. Det kunne jeg, fordi jeg tænker, at det er rigtig relevant for fremtidige psykologistuderende, men også for alle andre, der har en hjerne. For eksempel så kunne det være rigtig relevant for gymnasieelever at høre om, hvordan man hjælper hjernen til at huske bedst muligt. Det kunne også være rigtig spændende at fortælle om, hvordan optiske illusioner illustrerer, at hjernen er med til at skabe den oplevelse, vi har hele tiden.